er klar. Jeg hedder Antonia, og jeg er tegnsprogstolk, jeg er skrivetolk, og så er jeg underviser på Københavns Professionshøjskole for blandt andet de tre tegnsprogstolkestuderende, som står herovre og sidder. Jeg vil gerne fortælle lidt om at være tegnsprogstolk, og hvad det bringer i hverdagen. Vi tolker, og vi tolker til døve. Vi tolker ikke til døvestumme, som der er mange, der stadigvæk kalder det. Det er sådan lidt nedværdigende. Så det vil jeg gerne starte med at få bragt banen. En anden ting, som vi altid bliver spurgt om, det er, at dansk tegnsprog internationalt, nej, det er dansk tegnsprog. Vi tolker til og fra dansk tegnsprog, og det er ikke internationalt. Vi har et håndalfabet, som er blevet gjort internationalt, så man kan stave med andre amerikanske døve, men dansk tegnsprog er et selvstændigt sprog, som blev anerkendt som selvstændigt sprog tilbage i 2014, med store klapsalver for de tilhørende døve, som sad i Folketinget og var rigtig, rigtig glade for, at det blev anerkendt. De fleste tænker, tegnsprogstolk, det er dem der i fjernsynet, som tolkede til pressemøderne. Og det er det også. Men det er en meget, meget lille del af vores job, og det er de færreste, som tolker til pressemøderne. Og jeg er glad for, det ikke er mig. En stor del af det, vi laver, er alt muligt andet. Blandt andet det her. Vi står på sygehuset og tolker operationer. Sidder ved lægen og snakker. Vi står på uddannelser og tolker på universitetet, på sosu-uddannelsen, på alt derimellem, på ældremøder på skolen. Vi tolker personalemøder, møder med sagsbehandleren, jobsamtaler. Alt muligt, hvor man kommunikerer. Vi tolker sådan, at den døve og den hørende part kan kommunikere med hinanden. Vi tolker til fester, og det er alle typer fester. Det er med familiemedlemmer, vi aldrig har mødt. Man sidder lige pludselig til højbords. Vi sidder ved bordet og ved siden af bordet. Vi tolker i kirken, og det er alt fra begravelser og til bryllupper og alt derimellem. Og der er en tegnbibel, som en del af Bibelen er blevet oversat til, så der kan man gå ind og finde fadervor. Så det er rigtig, rigtig mange ting. Vi tolker også til priden. Og det fantastiske ved at være tegnsprogstolk, det er, at der er ikke to dage, der ens for nogen tegnsprogstolke. For vi kommer ud til alting. Alt mellem himmel og jord. Alle små og store begivenheder, hvor der er brug for, at der er en kommunikation. Og det er fantastisk, og det er berørende, og det er magisk. Og det kan være et stort skift at stå for at tolke fodbold, til at skulle stå og tolke en samtale med en, der får en rigtig, rigtig svær besked. Det handler om at være til stede, uden at tage al opmærksomheden, hvilket nogle gange kan være en kunst, når man står og flagrer med hænderne. Og alligevel så er det det, vi gør. Og så er vi også skrivetolke, som er lidt det samme, men det er ikke alle, som når at lære tegnsprog, hvis man bliver døv senere i livet. Så der sidder vi og skriver, og nogle gange så sidder vi også og live-tekster til fjernsynet. At være tegnsprogstolk og skrivetolk, det er det mest fantastiske. Og det er en fantastisk uddannelse. Det er en professionsbachelor, som tager 3,5 år, hvor man skal lære ufattelig meget. Det var mit vigtigste slide, det der. Fordi det allervigtigste som tegnsprogstolk, det er kommunikation. Og det, som jeg synes er det magiske, det er, at man kan sidde mellem to mennesker, som egentlig ikke kan kommunikere, og så kan man formidle. Og det er der noget meget magisk omkring. Uddannelsen er fantastisk. Det er brandhårdt, og det er brandsjovt, og det kræver rigtig meget. Men det er det hele værd. Og hvis nogen sidder og tænker, det lyder da meget spændende, så skal man bare slå til, fordi man kan stadigvæk nå at blive optaget. Der er start til august, og det er det bedste, jeg har gjort i mit liv. Så det
må I meget gerne sprede. Der er stor mangel på os.